Hej, du skal være. Jeg sagde, du skulle sidde stille. Men det synes jeg nok. Hej, folkens, og velkommen til den her video. Jeg ikke se dig. Det skal vi spille Fortnite. Det bliver rigtig hyggeligt. Og Lea skal ikke prøve. Fordi hun ikke sad stille. Når jeg sagde, at hun skulle sidde stille. Så håber I kan se det. For mig. Det kan de godt. Yes, man. Ej, jeg kan se mig selv. Yes. Hvor er du mælk? Nå, der. Solo. Jeg skulle lige op. Se, du skulle sidde stille. Jeg rører mig ikke. Giv mig da det. Sagde du ikke, at du havde den? Kom nu bare. Og helvede. Men... Ja, præcis. Hvad? Okay. Den bare lige. Den fikser du. Det er dig, der ødelægger den, så du fikser den. Ej, jeg prøver at strække KG. Jeg kan lære den lækker. Og skyde efter mig, hva'? Så skal jeg nok skyde efter dig. Undskyld, hvis I ikke kan se det, fordi at sådan, det der, I kommer fra, det er meget lyst. Plus det, der er på skærmen, det er også rigtig, rigtig lyst. Ja. Godt, lægger det nu igen. Olha que vai dar tio, agora o caminho. Olha que vai dar tio, agora o caminho. Liga foi, ele foi. Ele foi. Hej, lad mig. Mennesker det, mand. Jeg skal lagt det. Og så vil det ligge det her. Hvad? Ikke noget. Du sagde det lidt. Ja, så jeg prøver at se, hvad det er der. Og hvorfor går bossen efter mig nu? Jeg har ikke gjort ham nu. Du er fuldstændig fortalt. Så var du menneske. Taler!
Adam, vi får flere. Hej, Adam. Accepter. Sådan. Så vi får der. Se. Se. Hvad er det, du gør? Lidt galt. Væske. Hvis fuck kan jeg dræbe bossen så hurtigt? Er det de to, eller hvad? Okay, så kast op for helvede. Og vi skal til at sidde med den her agtige massagevarmer, eller hvad det hedder. Er det varmt? Nej. Ej, min lille finger. Au! Din lille finger. Ja. Min lille finger. Din lille finger. Ja, min lille finger. Au! Mit ansigt! Lia, prøv lige at se. Det gør fucking ondt. Ja. Den er 10-7, venner. Hvad? Den er 10-7. Ej. Ja. Ja, du kunne godt lige spille game færdig. Det er alligevel ret hurtigt. Ja, fordi du er total noob, mand. Og jeg hjælper dig ikke. Har du fået en ny bus? Hvad? Har du fået en ny bus? Ja. Kan Ja. du hoppe? Hvad? Hop du for helvede. Der kommer varme nu, mand. Hvad med? Hvordan kommer man hurtigere ned? Tryk på space. Tryk på hop-knappen. Og så hold W inde. WM. Det er fucking dejligt nu. Vi så... Au, for helvede. Det er ikke rigtig meget at ramme noget. Jeg kan ikke anbefale den her, okay? Det skal du sige. Det er din mor, der skal sige det. Hvad? Nej, stop! Du ved godt, du har landet det sværeste sted i hele Fortnite. Ej, nej. Jo. Gå op på toget. Ej, du nåede det ikke. Haha. Jeg tror, det stopper her. Hvad? Hvorfor? Jeg skulle aldrig have lært dig at sprinte. Dollar kebab nacho. Ej, lad være med at tænke det. Den er fucking lov. Dollar kebab
nacho, Anna hugget macho, den kvart nacho, Anna hugget nacho. Skriv lige noget i kommentaren, hvis I har hørt det der. Anna til Hellefod, Megafod, Hellefod, alle har til Hellefod. Skibidi Ronaldo, Skibidi Lewandowski, Kom med. Hvorfor siger den det der? Hvad? Ja? Altså, det har været 5 minutter i 7. Du kan godt nå det. Du ved godt, du er en boss, ikke? En boss? Jeg tror også, han er blevet dræbt. Han kommer der ikke en angriber lige nu. Hvad? Der er ikke nogen, der er angriber. Nej, det er nok fordi... de tænker... Ej, hun er alt for dårlig. Hende skal vi ikke dræbe. De dræber dem, der er dårlige. Det kan godt være, de tænker det. Det kan godt være. For jeg er også freaking dårlig. Jeg prøver lige at sidde på den. Au. Ja, det gør ikke røven så. Au, min røv. Det er faktisk dejligt. Lige røvhullet. Det klemmer. Og nu prøver jeg lige sådan. Det her er dejligt. Nej. Det er dejligt. Ja, det er. Det er sikkert helt perfekt for mig. Jeg slapper af rigtig meget af, mand. Nej, der var livet. Hvad? Nu løber vi væk. Så siger vi ses, bro, mand. Siger vi. Ja, bro. Au. Det er dejligt. Hvordan får man en bil? Tryk dig fucking på firkant, mand. Firkant. R. Ja. Jeg filmer stadig. Og du går altså snart op i røvhullet. Om det røvhullet er hvad? Nej! Godt. Så jeg lige en kiste der. Au. Hvorfor går jeg rundt? Hvad? Stop! Og der er et menneske. Hvor? Bag dig. Nu er han foran dig. Nu er han bag dig. Nu er han foran dig. Nej, du fik et guldvåben. Lige skal du ikke tage hjem? Ja. Den er altså 10 minutter over nu. Bagefter? Bagefter? Altså bagefter jeg spiser. Hvad? Så jeg gør meget igen. Klokken er altså 11 over nu. Ja. Hvorfor begyndte det at sne nu? Hvad? Hvorfor begyndte det at sne? Fordi du kunne have et snebiom.
snakke med. Nu finder jeg nogen, som der kan dræbe mig. Så det er det, vi gør. Du skal ikke finde nogen, der kan dræbe dig. Hvorfor? Fordi så kommer du bare for sent hjem. Hvorfor skal jeg ikke finde nogen? Og by the way, Lia skal snart flytte. Ja, så det kan godt være, at en af dem ikke kommer til at se mig. Hvad? I særlig lang tid mere. Og Det var måske helt- får vi aldrig Lia se igen. Jeg tænker, at vores... Og Peter, han er glad for det. Og så er han ikke forelsket endnu mere. Nej. Dejligt. Så er der heller ikke noget. Men chat siger du mærkeligt. Sige tilbage til ham, at jeg har sagt, at han er Hvad? irriterende. Hvad? Sige tilbage til ham, at jeg synes, han er fucking irriterende. Tag du det der våben, mand? Det er et guldvåben. Det kilder under fødderne. Dræb mig! Ikke. Hvorfor vil du ikke have, at jeg dør? Fordi så kommer du for sent hjem. Tryk lige på Q. Q. Ja, Hvorfor? bare gør det. Q. Ja, Q. Q. Så skal jeg lige finde Q. Du fucking på Q, mand. Okay. Nu slapper vi af over i det. Hvordan kommer man op og flyve? Du kan ikke flyve. Nej, det er jo selvfølgelig. Jeg kan ikke sprænge den ind i væggen. Ej, så. Jeg gider ikke at have jer væk. Stop af, mate. Nå, du har slet med. Ej, nu fokuserer den rigtig meget. Hvad? Den fokuserer. Yes, den fokuserer. Nu er der en hyde, så vi forventer, at der er nogle mennesker. Ej, det er Tryk på Q. Jeg dræb mig. Endelig. Tak fordi I så med på den her video. Ja, Jeg håber, I rigtig godt kunne lide den. Og vi ses i næste video. Hej hej. Måske vi laver en ny.